Velkommen til den her video. I dag skal jeg spille Fortnite med Jul, William og Malte Kans. Ja, det er Frederik. Ready for us. Ready for us. Ja, vi skal vinde det her game. Ja, det skal vi. Ja, selvfølgelig. Kaster bananer eller monis? Nej, det er slik. Jeg kaster med Alien skin. Billy Bear. Jeg har også Billy Bear. Så nu vinder vi. Kom nu alle Benjas følger derude. Ja. Husk at like og subscribe, det er helt gratis, og det hjælper mit liv meget. Og som alle YouTubere altid plejer at sige, at man altid kommer bestemme sig. Ja. Det er dejligt, og det er nemt, og det er lækkert. Og det er helt dejligt, er det. I må gerne Ja, opbestille det- det, når jeg har. Jeg skal lige lage brown. Wow. Ind i battlebossen. Jeg må se her. Ja, I kan ikke komme ind i battlebossen. Kan vi ikke lige få Benjamin op på 500 subscribers? Ja, hvor mange har du, Benja? Hvor mange har du? Det kan vi da godt. Ja, på den her video, på grund af, når Freddy og William og Malte de er med, så kan vi godt. Hun er så kan se, nu kommer du kan ikke komme ind. Ha. Nej! Ja, Hvor Hvor lander vi Risben? jeg er tilbage. Vi lander der. Nej, drop. Nej, vi gør ikke. Vi lander ved det der derovre. Ved det lyserøde. Ved det lyserøde lille marker. Og gud. Altså, jeg føler mig noob, at jeg kun er i level 29. Nå. Jeg føler mig nu, jeg kun er Jamen William, det kan godt være, at du er level 18, men William, det kan godt være, at du er level 18, men du har også lige startet en ny account. i dag. Jeg føler mig kun er Nu er jeg level 30. de glider. Kom nu derude, kan vi ikke lige få Benjamin op på 500 200 subscribers? subscribers. 200 Så laver vi en subscribers. helt ny video igen, hvor vi spiller sammen. Jeg laver 200 subscribers bedst. Og Ja, hvad vil du gøre? det siger vi jo ikke. Nej, det siger jeg ikke. Det siger jeg ikke. Det er jo en hemmelighed til alle følgere. Benjamin, kan du ikke bare lige sige dig klip ud af videoen? Jeg kan ikke finde ud af det. Åh. Jeg ved ikke, hvorfor. Men jeg Så alle kan bare høre alt, hvad vi siger. Ja. Alle dem, der ser videoen, gør jeg. Men kan du finde ud af at sætte sådan nogle biblede ind? Nej, Kan du det finde ud af at jeg sætte biblet ind? Så, ja, hvis man siger noget, der ikke er så godt. For eksempel F-U-C-K'. Bip. Melde. Beep. Du sagde lige et ord. Bip. Kunne du sige, hvis I ser nogen? Lander ved mig. Jeg er Tom, Peter. Freddy, kommer du? Freddy, kommer. Jeg kommer, Benja. Finder den her. Så er den her, som jeg ikke ramte. Der. Og så er det bare afsted. Men er det her, hvor ham der mig, der strømgerne? Nej. Yes. Hold da op, jeg der kom læser. godt nok hurtigt level, synes jeg. Den er derinde. Jeg kommer nu, Heiden. Og der er nogen. Men der er en her. Let's go. Det er også lidt nøjeren der. Tag kortet. Der er en rocket launcher. Hvad fanden er det der for en shotgun? Det er en ny. Den gider jeg sgu ikke at have. Kan du godt sige? Vent, Benja. Om tak, William. Nå, undskyld. Gud, må jeg få den med, fed? Hvad fanden, jeg nåede ikke engang at få en chest. Må jeg få den med? Han vil gerne den her. Gud, må jeg få den med, Kunne vi ikke prøve det der, hvor man hopper på oven på en rocket? Og jeg gad gerne have den her Tintinas. Så det er hende her.
Eller denne her, den er god. Ja, den er god. Du skal ikke bare tage den. Jo, du tager den bare. Nej, altså, I må ikke godt få den, men jeg bare lige tager den. Men vi skal ud. Men I får se, jeg skal skyde med pinden. Hold da kæft! Skyd for satan. Jeg blev ikke på det bare lige. Du der smadrer lige det der hegn der, som løber. Smadrer hegnet. Smadrer hegnet. Benjamin. Tæller du så ikke med ned og dør? Jeg er død. Hurtigt ned på jorden, fordi jeg dør lige om det. Tag zipline op på den. Kan man godt det? Ja, i luft. Hvad er Benjamin? Kommer du? Helt med det. Hvordan fuck dropper jeg? Hvordan dropper jeg? Nu skal vi ikke prøve det der, hvor jeg skyder med den her rocket launcher. Og Fuck, det lyder bare dumt i videoen, så siger man bare sådan, hvordan dropper jeg? Hvordan dropper jeg? Ej, det vil jeg faktisk gerne lige prøve. Skal jeg prøve at hoppe i dem? Nej, der er nogen, der help. Men det står lige her. Nej, byg lige sådan her. Sådan der. Ja. Kom her. Ligger her. 3. Ej, jeg vil godt lave sådan et. lidt. Du sagde 3, og så skudte du. Jamen det er fordi, jeg vidste ikke helt, om du var klar. Jeg tror altså, det er nemmere på en Må jeg godt prøve nu? På Må jeg nu. få nogle rocket skud af jer? Prøv på nu. Prøv Jeg på har nu. ikke. Jeg har 8, hvis det er. Prøv på nu. Tak for det. Ja, William her. 3. Så. Nå. Nå, I skal sgu da ikke bygge en rampe op. 3. 2. Skal vi prøve? Er du klar? 3. Åh. 2. Gutter, I hopper alt for sent. Det skal være mere præcist. På 2 hopper I, jeg skyder på 1. 3, 2, 1. Gutter, I hopper alt for tidligt. Nu skyder jeg den bare. Stop. Benny, må jeg få nogle match? Må jeg lige hurtigt få nogle match til dig? Tak. Jeg skal ikke bare lade være med det der. Det er kedeligt. Nej. Benny, er du klar? Ja, hvor er du her? Kunne der er nogen, der har rocket launcher sko? Den har du sgu det. Hop lidt. Du hopper alt for... Hop sådan, når den er helt... Hop du! Nej! Fuck, du var tæt på. Kunne der er nogen, der har rocket launcher sko? Ja. Nej, det har jeg ikke. Nej, Har du, Freddy? healing. Nej, jeg har droppet 8 til William, jeg har ikke Jeg har flere. kun... Der er healing. Jeg har kun 13 HP. Jeg har kun... Jeg sagde, Så Benjamin. Ja, men jeg har kun 13 HP sådan på den måde. Her. Alle, der var med. Tak. Jeg spiller med Frederik. Det er det. Alt det. Nogen har en shield. Nej. Mm. Jeg hygger. Jeg skal nok holde på det. Ja. Nu skal vi hen og sætte noget boss. I må gerne få en... De må fandme skidt på det også. En slød. Vil nogen have 2 slik med shield? Er der ikke nogen, der vil have det? slik, jeg elsker slik. Der er shield. Det er min slæb, det der. Ingen tager den. Vil nogen have denne her? Ingen tager den der. Okay. Jeg har kun en SMG og en shotgun. Hvor kan han high ground på mig? Okay, han er tryharder, ham bare. Jeg er død. Død en! Men var det kun ham? Død en, Freddy. Hey, må jeg godt få kosten? Benjamin, der kommer ind der. Bare bliv ved med hele. Jeg har ham. Død en. Ja, jeg kan få. Gutter,
Gutter. Og jeg kommer. Nej, William. Nej. Jeg er bokseren. Jeg kommer efter ham. Hvor er han? Han er flået den anden vej. Han er mega low. Kigger. Nice. Hvad for nogle skud til alt? Dreng, skal vi ikke tage og kigger? Det ved jeg da ikke. Jo da. Hvad giver det overhovedet? Ved du ikke, hvad det er? Nej, jeg ved sgu da ikke. Fortnite. Jeg har ikke engang spillet Fortnite den her sæson endnu. Tag den er easy, så går vi herind. Tag det der tårn derinde. Gutter, vi skal hen til... Okay, det Den er legendary. Han til legendary. Okay, gutter. Det er anden gang i mit liv, jeg får en legendary. Let's go. Altså, legendary chest lige her, fordi... Gutter, man kan have 2 kost. Ja. Jeg har en helt ny shotgun i... Lille. Der kommer nogen, Malekent. Så Malekent. Malekent, nu skal du ikke dø på mig. What? Så er det lige det, Freddy. Hvorfor kalder du ham for Malekent? Det synes Nu sagde du F-ordet. Ja, Sagde på, jeg ikke. Nej. Jeg skal seriøst have en god gun. Gutter, der er nogen henne med mig. Jamen bare kom. Ja, det. Du blev poppet der. Poppet der. Du har da en pump, Benjamin. Så gutter, jeg har kun en grøn pump. Der er en guldpump. Der er en guldpop her. Må jeg godt få den? Ja, Kan vi den ikke er lave der. skybase? Jeg har sgu ikke nok mats. Gutter, kan vi ikke det? Kan vi ikke lave skybase? Hurtigt for Matt. Har vi alle sammen kosten? Ej, kan vi ikke prøve at se mit loot? Jeg laver skybase. hvis der Nej, er jeg nogen, har der en vil på mig. sniper. Hvis der er nogen, der er sammen med mig på skybase, så... Ja, ja. Jeg er også. Er du med? Jeg vil også gerne med. Vi laver Skype. Ikke brug på kost. Så Hvorfor? er vi ved at falde ned. Nå, ja. Det er kun, når vi er ved at falde ned, gutter. Fuck dem. Vi skal bare farme mats. Okay, jeg skal fandme lade være med vand. Ej, nu stopper jeg. Benja, kan du finde ud af at sætte biblet ind? Ja. Kan du finde ud af at sætte sådan noget, hvis man siger noget ikke, der ikke er så godt? Undskyld, følger. Nej, det kan jeg ikke. Kan du huske det, Nå. Freddy? Undskyld, følger. Pis. Ja, det kan jeg godt. Og så subscribe til Malekens kanal. Ja, Jeg har ikke en kanal mere. Lad være med at subscribe til mig, Brune. Jeg har ikke en kanal mere. Det havde du da før. Du havde en eller anden... Nå ja. Der skete der noget. Jeg har den ikke mere. Jeg har fuld 3, hvis du... Fuck, jeg blev skudt efter. Er nogen? Jeg er klar. Ej, nu kommer jeg til at sætte kostlort. Skal vi gætte til grund? Eller må jeg fuck det der? Skal vi ikke snart, hvad hedder det? Byg. Altså, gutter, jeg blev skudt Jeg efter. kan se næste zone, hvis det er. Altså, gutter, ikke for noget, men jeg blev skudt efter. Er der nogen? Ikke for noget, hvor fanden er du? Hvad er det der? Jeg har fundet en lamer, gutter. Nej, jeg kan få fat. Ja. Jeg kan få fat. Altså, gutter, skal vi snart begynde at lave skybase? Ja. Jeg har fuld match af alt. Jeg har fuld fat. Ja. Malte, der er 18 metal, 100... Men gutter, jeg har ikke fuld match af alt. Jamen, Så kom kom her. herhen og få Kom noget. her. Der er fat. Er der nogen, der har agerskud? Jeg har ingen. Ja, det må du godt få. Men hvad fanden skal jeg bruge den til? Men okay. Jeg har Jeg bare. ikke. Tak for det, tak. Du får flere. Det er det med. Jeg begynder at bygge op, okay? William, der er 30 der. Gutter, nu er jeg fuldt af alt.
Vi begynder bare nu. Så nu skal vi bygge ud af zonen. Ja! Nej, Nej, det skal Frederik, vi ikke. så når vi er helt oppe på high, så bygger vi ind. Det er sådan det. Okay, vi skal passe på, at vi ikke bliver smidt. Og dreng, hvis en af os falder ned, så tager vi kost. Så er det game over. Nej, så kommer man bare deroppe i. Har alle en kost? Ja, Ja. Nice. Har du en, William? okay, godt. Så er vi klar til at dø. Eller? Ja, det er vi. Jeg har kun guld og mere fik Hvad ting. laver du? Pas nu på for sækken. Det er fedt, det her. Aldrig prøvet at lave Skybase. Har du ikke? Det er et video, der hedder Skybase med gutterne. Ja, Ej, kunne det være virkelig fint højde snart. Jamen pas på high ground. Sådan den kommer nok. Den der, stop. Stop. Væk fra den her. Væk fra den her. Meld Her nu. For Pas nu på for sækken det. så er det Og bare så husk, vi må ikke bygge op. Jeg ser, vi kan se det. Jeg går ned og får mig flere match. Hvad fanden? Jeg går bare ned og får mig match. Bare roligt. Hvordan fanden kommer du op igen? Hvor man kører. Det kører du sgu da ikke. Jeg prøver at snipe nogen. Gutter, jeg ved ikke, hvordan man bygger det her. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Bare gør det der. Ja, det er fint. Og byg med kogens ovenpå, fordi det skal være sikkert. Jamen, vi kan godt nå at bruge vores kost, uanset hvad. Han skal prøve at se, om jeg kan se den fra en sniper. Den siger vi Bygger- fandme til, når vi er over. Skal vi bygge ind i zonen? Nu prøv lige at vente, Eller- Freddy. Hvad? Når vi er nået hen til zonen, så skal vi bare stoppe med at bygge, når man skal sådan blive lige udkanten af zonen. Godt, Okay. William. William begynder at komme op. Så se. Ej, hvad fanden er det, vi skal lave? Prøv lige at se. Hvor er William? Hvad fanden? Fuck, jeg faldt ned. William, du skyder det jo ned nu. Jeg skulle sgu da ikke ned. Hvem fanden skyder det så ned? Benja, det bliver skudt ned. Benja. Prøv at se hernede. Benja, kig. Kig, det bliver skudt ned Malte, der. kan du hele mig? Malte, kan du hele? Hallo, er der ikke en af jer, der kan hele? Hvad hedder det? Nej, bare hop ned nu, gutter. Byg mere. Hop ned. Helt William. På grund af, at jeg starter her med at bygge igen. Hvordan fanden tager man den her af? Okay, jeg gider ikke at lyde så dum foran den. Jeg er to, Frederik. Jeg trykker R2. Ej, fuck! Nå, hvordan fanden kan jeg til det her pisse? R2. Jeg trykker R2 så meget, men L2. nej. Ja, det er en af de to. Ja. R2. Det kan være, nej, man kan bare først, når man kommer ned. Benjamin, tager du ikke lige Nej, Williams fordi kort? man kan også godt tage den ude. Ikke R1, Malte, hvordan men fanden, vi R2. kan jo ikke komme derop nu. Benja, kan du tage min crown med? Ej, men Benja, kan du reboot mig ude i stormen? mig? Nej, Benja. Den skader kun én, Benja. Nej, Benja, reboot lige der, så kommer vi op på skybasen igen. Må jeg, Benja, kommer derop igen, bare roligt. Ja, jeg er på vej med. Ikke også, Benja? Gutter, jeg er ikke. Nu blev den fandme skudt ned igen. Nej, det var ikke meningen! Og jeg har lige brugt min kost. Det er kraftedeme løgn. Du ved, når man bruger sin kost på den, så ødelægger det, så det skal I. Nå, men jeg døde ikke. Hvorfor fanden faldt? Nå, det var på grund af, at jeg ikke tog forhold, hvis jeg havde kosten. Hvordan døde du ikke? Hallo, Freddy, hvordan døde du ikke? Det ved jeg ikke. Gå op på skybasen igen. Der er en der. Der er en. Jeg Det er tror ikke en ikke, rigtig. Det er bare sådan en, der peger på en kiste. Ja, det er jo Nøjeren. Gå da komme op på skybasen igen. Vi kan sgu ikke... Den er helt ude i storm. Alle kendt, hvad laver? Skader kun én. Hvor venter du ikke på os? Gutter, vi skal bare vinde gamet, skal vi ikke? Benja, du må ikke... Nå, fuck, mand. Vi kan også fra Max igen og bygge en ny. Ja, det gør vi. Skal vi ikke det? Jeg mangler bare kun 3. William, der kan vi ikke komme op. Benjamin, han ser bare den security. Så tager vi bare vores egen, gutter. Jeg er ikke. Fuck.
Jeg er ikke fuld match. Har jeg kun af metal og sten. Men kan vi ikke... Skal vi ikke bygge? Jeg ved ikke, hvornår man bygger og sådan noget. Lige nu kan der bare lige tastatur. Fedt. Åh, det er fint nok. Hvad hvis man siger alt muligt krævende mor? Hey, der er nogen her. Jeg Bliver kommer du så ikke til at blive ud. bliver du så cancelet, Benja? En død. En nok. En mere nok. To nok i hvert fald. Hvad fuck, så tager han bare kost. Død. Ja! Kom. Jamen, så er det Benjamin.